med Niels til DM i efterskolefodbold på VGI. Niels, du er en af spillerne fra VGI. Hvad forventer du af mesterskabet her? Du sagde det selv, jeg forventer et mesterskab. Et mesterskab, simpelthen førsteplads, intet mindre? DM-mester. Hvordan ser du selv dig på hold? Hvad kan du bidrage med? Jeg bidrager med en masse fight og løbevillighed og så en masse mål forhåbentlig. Hvad er dine største styrker? Mine største styrker, det er min målnæse og mine afslutninger. Som hovedspil, selvfølgelig. Har I mødt noget modgang herop til mesterskaberne, eller har det hele glædet? Jeg har ikke haft en optimal, skal man kalde det, optakt. Hvad skyldes det? Det skyldes nok, at vi ikke rigtig har, det ved jeg sgu ikke. Det skyldes bare, at vi ikke har rigtig haft så mange træninger sammen som hele holdet, men jeg tror, vi er klar mentalt. Fysisk tror jeg også, vi er klar. Så, ja. VGI må sige at være en af favoritterne. Hvad gør, at du tror, I kan slå dem? Jamen, vi spiller 2-2 med dem i VGI, eller nede i Bjerre, som sagt, og så tror jeg, at de har lidt, de tager for nemt på opgaven. De spiller meget dominerende, og vi er gode til at stå rigtigt og så få et par mål på kontra. Så jeg tror, de undervurderer os, og så tror jeg, at som sagt, at kval vores evner og deres vurderinger også, at vi kan slå dem. Mesterskaberne i år er på hjemmebane. Hvad gør det for jer? Jamen, det er selvfølgelig helt fantastisk. Der er en masse VGI'er ude at se os, og de kender banerne, og det gør bare meget, at vi kan sove i vores egen senge og så videre. Til slut vil jeg bare sige held og lykke. Tak skal du have.